stop med at scroll. Hvis du har ADHD, har jeg nogle ting her, som du kan få. Altså nogle fordele i samfundet, du ikke vidste, du kunne få. Så listen up now. For det første, du kan få et handicapskilt til din bil, så du kan holde på handicappladser. Altså så at du behøver ikke finde en parkeringsplads til, at du kan få et handicapskilt til din bil. Og hvis du ikke har en bil, så kan du bruge det til en anden bil. Du skal nok selvfølgelig have kørekort, er jeg sikker på. Ja, det ved jeg faktisk ikke, om man skal undersøge det. Hvad hedder det? En anden ting. Hvis du går i skole og synes, det er fucking træls at arbejde samtidig med, at du går i skole, fordi det kan være lidt sværere at have et HD, og det tager måske lidt længere tid med lektierne. I don't know. Det er svært at koncentrere sig. Du behøver ikke arbejde, så skat. Du har et HD. You can just søge om og sådan ikke at arbejde, mens du er på uddannelse, og få op til 8.000 kroner